Ginola første pakke, så tilføjer jeg 12.000 points til mig selv. I troede, det var giveaway. Det er ikke Haaland. Det er John Arne. Vi skal se heroes, vi ikke har set tidligere. Fordi de her alt under, sådan 87 og under, dem har vi jo set. Så kommer nogle, altså kom med nogle nye. Ja, de der tale. Ginola. Der er så, det er jo egentlig vildt, hvor mange heroes der er. Så skal vi ikke bare se nogle, vi ikke har set? Damn. Bra. Giv noget. Jeg skulle til at give Zlatan et hero. Nej, Zlatan han skal være icon. Så det er lige meget. Det er lige meget. Så skal være Henrik Larsen, der skal downgrades måske. Maybe. Hvad med nogle gode flag i det mindste? Ikke. Og det er Marquez. Jeg er sådan, hvad for jeg ved, målmand, Campus. Hvem er i marken? Det er så Marquez. Kasper CDM, han er langsom. Jeg kan ikke en fellow Arsenal-fan, og så gør jeg det der. I'm sorry. Ikke så god indtil videre. De kunne lige så godt bare have sagt, at det var max 87. Lad os nu bare være ærlig. Det er ikke toppen af poppen, vi rammer lige nu. Det er det ikke. Det er ikke. Vi skal have en banger. Det bliver vi nødt til. Vi skal have en 500k plus. Hvis jeg ser sådan et eller andet lorteland igen. Jeg troede du... Oh my god, altså stadig Kina, okay. Nah, bro. Hvis I lå mærke til, hvordan min hoved var placeret. Jeg lagde min hoved på skrå, så jeg så Elfenbenskysten. Not gonna lie, jeg tænkte, det er jeg. Så kigger jeg op. Åh, det er Irland. Altså stadig... Vi tager en Kina, 86 rated. Ja, han er 34. Han har god stats. Der har han. Hvad? Playstyle plusset? Er det et powershot? Det er lob. Hvem har lob? Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg ved ikke, hvad en lob er, men sådan, altså går hans lob så bare ind? To befærd, min lob går aldrig ind. Så hvis hans lob bare går ind, så virker det selvfølgelig, man er. Nå, ja, det er det mindste dob. Man burde lave for landet, har så meget foder, plus jeg kan recover mange spillere. En SOS, du har også en SOS. Har jeg en SOS? Jeg havde ikke gjort det. Gør ham af nu, du kan ikke stoppe. Jeg har ikke planer om at stoppe dig. Okay, man skal bare gøre det, man har lyst til. Tag min råd, eller hvad? Man ikke kom grædende tilbage, hvis du laver ham. Hvis du laver ham, siger en lort. Hvad kan jeg sige? FIFA knowledge. Nu pakker vi lige en banger ind. Jeg holder Rashford Celebration kørende. Vi pakker en banger. Carvalho. Right? Der er ikke andre. Carvalho. Nå, ja, okay. Jeg så ikke lige den der prik inde i midten. Hvordan kunne jeg ikke se den? Men Carvalho, han er også Portugal. Jeg tænkte Italien. Jeg sejler. Der var ikke meget Rashford der. Jeg var sådan center back helt sikkert. Det var Mexico. Og ikke Portugal. Jeg prøvede endda at redde den med Italien. Det var endnu værre. Kom nu med Jaja. Kjul? Ej, det er Cahill, er det ikke det? Ej, det er jo bare blevet dårligere, end dengang der var maksimum på. Det er jo ikke sejt. Det er overhovedet ikke sejt, faktisk. Vi rammer toppen nu. Bang! Jeg gider ikke engang sige noget. Jeg bliver nødt til at sige et eller andet, kan man sige, men... Dudek, det er 86. Hvornår har vi sidst været over 87? Hvem er... Og Kocha! Altså, det er jo, jeg kunne lige så godt have optaget den her video for 2 uger siden, hvor det var max 87. Det er jo de samme packs. Det er jo de sættede håbløst. For fuck's sake. Kom så. Max 87. Jeg er ligeglad, hvem det er. Vi ved, det bliver max 87. Peter Crouch, eller hvad? Som har været 86. Vi ved, det er max 87. Vi kan ikke komme over. Nah. Det var da 85. Det var 6. Er der været ikke engang walkout? Oh my god. Nå, ja, okay. Super. Du ved, en ny... Kompany, Futre, Ramirez, Snyder, Francicoli, Tevez. En af dem. Det kunne være fedt at se en af de nye. De er også gode. Eller hvad? Jeg gider ikke se Kano igen. Vi er jo decideret at ramme bunden. Det er jo faktisk imponerende, hvordan det kan blive. Hvordan kan det blive så dårligt? Hold da op. Ved du, jeg skipper den her. Vi har ikke behov for at skal... ydmyge sig en eller anden animation og trampes på. Det er altså bare. Omvendt psykologi! Come on! Det er kun 85. Men det er et godt kort. Skip packs OP. Okay, vi er back. Come on. Og jeg nyder, så længe han kun har det her kort. For lige så snart han render ind i det der boost, hvor han bliver 99 pace, ligesom han var sidste år. Jeg hader det. Jeg vil nok selv købe det, dog. Det gjorde jeg sidste år, men jeg kommer til at hade at møde det. Men endelig en brugbar spiller. Hvad er der på tide? Endelig en brugbar spiller. Back to back. Stops. Incoming. Hørte det her først. Ja, det bliver svært. King. King er... Der er ikke andre, vel? Ikke sige, der er andre. Nej, det skal... Det er King. Det er King. Det er King. Det er King. Ja.
Hans SPC er bedre, men den kan vi ikke lige pakke desværre. Men så er det nede, hvis du er en af dem, der rent faktisk har lavet SPC'en. Men den SPC var ikke god jo. Anticipate playstyle, det er godt, det er gode stats. Igen, der har så bare været Blank og Thiago Silva, og der har været en del sådan SPC'er. Og plus, altså hans andet kort jo. Så det kan være, at du allerede har to gode centerbacks låst, men vi fik endnu en der, og vi fik et dub mere. Come on, 3-3. Er det ikke for landen? Det skal, er det ikke for landen? Som også har en SPC. Power shot. Det er ikke for landen. Nu er vi der. Nu er vi varme. Nu er vi varme. Vi skulle bare lige varme lidt op. Okay. Det er ikke for landen. Imagine ham, han lige har lavet SPC'en. Ej, det er du ikke. Så hurtigt er du ikke. Det vil være imponerende. Okay, come on. Nu begynder det lige noget power shot, så hvis du kan finde ud af det. Bare fyr løs. Han har et vanvittigt spark. Decent stats. Og igen, også en, jeg hader med, fordi han er typen, der bare sparker alt den. En Mbappe, ja. Men jeg skal ikke lave en Mbappe. Det skal jeg ikke. Jeg er spændt på, hvad fodret kommer til, om det kommer til at stige. Fordi hvis en Mbappe plads morgens kommer, siger Stånsdag. Fy for salen. Især hvis de gør ham bare lidt billig. Men det gør de jo ikke. De kommer til at gøre den lidt dyrere end hans nuværende kort. Måske sådan, så gør de den 3 mil. Måske samme pris 2,5. Det gør man forhåbentlig ikke. Det er sat man tidligere låst. Men det er også content. Jeg burde næsten sætte et eller andet urealistisk tal op. Sådan hvis jeg... Hvem er det? Det er Dempsey. Goddammit, jeg skulle til at sige. Hvis jeg fik sådan 10.000 likes på en video, så vil jeg overveje at lave en Mbappé Player of the Month. Hvis han fik et kort, selvfølgelig. Eller hvis han får den, jeg er ret sikker på, at han vinder. Jeg tør ikke tænke på, hvor dyr det kommer til at gøre. Det er nok dyrere, end det er dem, som går for. Ej, hvor det gik. Det er legit bare sådan en kviksel. Det er bare, nå, okay, super. 15.000 top på mere, kan du lave en Mbappe. Hvad har jeg nu? 8. Bra, den deal kunne jeg godt gå med til. 7.000 top på en Mbappe. I will be there. Let me cook, okay. Der er mange, der skal tælle af nogle accounts, men fik vi? GG. Hvad er det for en standard? 2x85, nej, jeg troede faktisk lige, vi skulle tage at ramme toppen, og så kom Dempsey og Riggen forbi. Ej, når det var 15.000, så skulle jeg nok lave en Mbappe. Det er helt sikkert. Jamen, han har ikke lige givet controlleren videre. Han åbner bare. Jamen, fair. Så bliver det en reaction bag i stedet for. På Italien. Angriber! Ikke noget saksespark. Ikke noget sakse. Det er din Natale! Og... Jeg så bare playstyle, var sådan, det er ikke saksespark, så det er ikke Viali. A.K.A. det er finesse. A.K.A. det er legit af dit bedste hero kort, der er. Der er vel bare Chinola. Så din Natale nummer 2. Hvordan er vi gået fra Riggen og Dempsey, og så bare fløjet direkte op i din Natale? 4-4 højle. Altså, jeg har jo haft ham. Jeg ved jo, hvor god han er. Han er fuldstændig vanvittig. Han sparker sindssygt. Han dribler vanvittigt. Ja, okay. Jeg hiver den frem igen. Den havde jeg ikke forventet. Jeg lige hiver din Natale op. Come on. Altså, vi mangler hvad? Ginola? Er det Rosa? Det er lidt et step ned, er det ikke det? Men det er fair nok. Hvis vi havde fået back-to-back en mil plus, så skulle jeg jo næsten sætte mig på den her vandflaske. Men det er kun Krøs, der gør sådan noget. Mm-hmm. Ja, Mexico, det er et lorteland. Der skal jeg bare ikke til. Det er helt sikkert. Marquez, væk.